Hallo alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Morgenbold. Yes. Ej, men det er dig og mig her i stuen. Det er rigtigt, vi lever faktisk. We exist. What? Jeg troede bare, det var robotter. Ja, gutter. Vi er ikke AI. Vi er rigtige mennesker. Vi er rigtige mennesker. True people. Så here we go. Vi prøver det her af, vi ser hvordan det går. Vi prøver videoformat. Hvis ikke det gør, så lytter I bare til den her episode på Spotify. På Spotify eller Apple Podcast. I dag har vi en rigtig spændende episode. Vi skal snakke om fremtidige fodboldstjerner. Yes. Jeg har forberedt 3 fodboldstjerner, fremtidige fodboldstjerner. Du har forberedt 3. Yes. Kriteriet for de her, du spurgte mig jo, er der kriterier for de her, så sagde jeg, at de skal bare ikke være myndige. De må ikke have haft kørekort endnu. Så vi er ude at finde de helt unge fremtidige stjerner i fodboldverdenen. Som I måske ikke har hørt om. Så I måske ikke har hørt om. Altså vi kender alle sammen de er åbenlyst. Lamine Yamal fra Barcelona. Yes. Emery fra PSG. Pau Cubarsí fra Barcelona. Ja, altså det gider vi ikke snakke om. Det her det er de grove diamanter, som ikke er helt diamanter nu. Unknowns. Det er folk, der har under 1000 følgere på Instagram. det er folk, som er under 1 million kroner i markedsværdi. Lige præcis. Det her guldet, de rammer. Det her, det er folk, som er irrelevante selv om 5 år. Ja, det er de folk, hvor I sidder og tænker, okay, invest now, og så skal I nok, altså, det kommer til at begynde at bære frugterne. Det er okay, hvis I genkender navnet, når vi siger det med det samme. Lige præcis. Men skal vi ikke bare tage en af gangen, skiftes en af gangen? Jo. Til at nævne en spiller. Skal vi stå stensakspilleren, der starter? Ja, du må gerne starte, jeg har ikke noget problem. Okay, du taber bare. Okay, jeg ved ikke, hvilken rækkefølge jeg skal tage min i, men jeg starter med den, jeg er mest sådan, jeg har forberedt mig mest på. Fordi det her, det er... Jeg har set nogle YouTube-videoer, nogle journalister, der snakker om ham her. Det her, det er en amerikaner. Det her, det er en amerikaner, men han er 14 år gammel. What is a kilometer? Men det er 14 år. 14 år gammel. Oh my 14 goodness. år gammel. Det er ikke godt, det her. Det bliver ikke yngre end det her. Hvis I kender nogen fodboldspillere, der er yngre end 14 år gammel, som ikke er jeres nevø eller andet, som er så god her, så vil jeg endelig gerne sige til jer. Så det her, det er den næste Freddie Adu. Okay. Det her, det er den næste Martin Ødegaard. Er han sort? Nej. Oh my god. Han er white. Det er Kevin Sullivan. Kevin Sullivan. Altså den her information jeg deler med jer nu, den er kommet delvist gennem en YouTuber der hedder Sealand, og kommet igennem en journalist der hedder Taylor Twellman. Taylor Twellman, han er kommentator på MLS Season Pass. Det lyder rigtig klamt når jeg siger det. MLS Season Pass. Især for en 14-årig. Skal vi også have Premier League Season Pass? Nej, for en 14-årig suspect, man. Men det var bare en, som har fulgt ham sådan forholdsvis tæt, men historien starter med, at han havde fået nogle... hans storebror, som også hedder Sullivan, jeg kan ikke huske, hvad hans storebror hedder, jeg har skrevet ned et eller andet sted. Så stiger kilder her, ikke? Quinn Sullivan. Okay, så I kender alle sammen MLS-holdet Philadelphia Union. Du kender godt Philadelphia Union, yes. Yes. Så vi har Quinn Sullivan, som spiller for Philadelphia Union nu. Så har vi Kevin Sullivan. Så Quinn Sullivan, som spiller for Philadelphia, havde så lagt op på Twitter nogle highlight reels af hans bror som 12-årig. Og så derfor så var det sådan lidt irrelevant information for de her journalister. De er sådan, okay, men han er kun 12 år. Hvad skal vi bruge det her til, ligesom? Så det var sådan lidt, man ventede lidt til at, fordi at så lige pludselig, så begyndte de så at tagge ham hele tiden, ham med journalisten. Altså du skal søge til de her highlights. Altså han er virkelig, virkelig dygtig i sin alder. Og som, han så senere, så var det altså sådan virkelig, virkelig gode highlights i forhold til, at han var 12 år gammel. Situationen lige nu med Kevin Sullivan, det er, at Fabrizio Romano har allerede, postet om ham. Fabrizio Romano har postet om ham her sidste måned, tror jeg faktisk. Altså april måned. Der står, Manchester City tror på, at, og jeg citerer, den bedste 14-årige i hele verden. Oh my goodness. Og de overdriver ikke. Det er citat slut. Oh my goodness. Så Fabrizio Romano han skrev, Manchester City closing in on a deal to sign American wonderkid Kevin Sullivan. Deal agreed. Han er født i år 2009. Det er 09'er.
Skal du huske dengang FIFA 08 kom, eller FIFA 10 kom ud? Ja, jeg kan huske. Der blev han født. Ja, det er... Han blev født samtidig med Ultimate Team. Det er too young. Han er lige så gammel som Ultimate Team. Det er alt for ungt. Hvad hedder det? Han skal join Manchester City nu, skrev Fabrizio Romano. 2009 born talent set to join Manchester City FC in the next years fra Philadelphia Union. Years. Selvom der har været interesse fra Madrid, Dortmund og Bayern. Og grund til at der står in the next years, det er fordi at han er for ung. Nå, det er rigtigt. Brexit. Han er for ung til at få en kontrakt. Brexit. Det der så er humlen her, det er at han faktisk har et tysk pas. Så han kan faktisk godt så han kan faktisk godt få en kontrakt som 16-årig i Europa. Hvor som helst i Europa. Så det er lidt et bonus for ham. Til de her mærkelige regler, ikke? Er bare sådan lige på sådan, du skal lige have et tysk statsborgerskab, så kan du komme hurtigt ind i landet. Jeg ved ikke, hvor de her regler kommer fra. Men dealen leder på $2 million. Og for en 14-årig. Det er... for at han så joiner om et par år. Oh my goodness. Nej, han joiner om et par år. Så han joinede i 2020 som 10-årig Philadelphia Unions akademi. Mm-hmm. Og så har vi så Tom Bogert. Vældig. Så det sidste, han var 10 år gammel midt i corona. Han var 10 år gammel midt i corona. Bro, hvad er der foregår her? Hvad er vi i gang i? Kan du huske dengang, du var i lockdown? Så var han 10 år, der joiner han Philadelphia Unions akademi. This is sus. Det er fuldstændig sus, det her. Ja, der foregår. Okay, så Tom Bogert, som er en staff writer og US Soccer MLS insider. Mm. Han så den her virale video af highlights af hans 12-årige bror, Quinn Sullivans 12-årige bror. Så var der en GA Cup for U15-spillere turnering. Mm. Så hvert år i MLS, så alle deres akademihold, de har en sådan en U15-turnering med nogle af de største klubber i verden. Akademispillere. Så det var en turnering mellem alle MLS-hold, og så Real Madrid var der, Arsenal var der, Flamengo, River Plate og Manchester United var der. Okay. Og der var ham her, Tom Bogert, han var ude og kigge. Og så han havde hørt om Sullivan, men det var ikke ham, han var ude og kigge på, fordi han er alt for ung jo. Ja, 14 år, ja. Så selvom han var sådan 12-13 år, altså på det tidspunkt var han 13 år og spillede U15. Ja. Så han er sådan et hoved lavere end alle sammen. Så du ved godt, i teenageårene, ja. Der går det jo stærkt med at vokse. Så da han var 13 år, der var han altså sådan ret lille forholdsvis. Mm-hmm. Og han rullede Kevin Sullivan, han rullede den her turnering. Og han sagde, han skrev til en af sine journalistvenner, han sagde, ham her, han er vild, fordi han skruede det første minut mod Arsenal. Eller andet. Det var sådan en dårlig aflevering. Altså målet i sig selv var ikke så godt. Det var bare et tap-in. Men han gik ud, og han slog til hjørnefladet, og han gik ud altså sådan, og parrede fingret op i skyerne, og så tænkte, wow, den der spiller, han er speciel. Passion merchant. Og så var der en, der pointerede, ham der, det er Kevin Sullivan. Så uden at han vidste, hvem Kevin Sullivan var udseendsmæssigt, så kunne han se på, om ham der, han bliver en stor spiller. Han har intelligensniveau i forhold til, hvor ung han er. Dribling. Han dribler med purpose, som de siger, med formål. Mm. Teknik, flair. Hvis du går og ser Kevin Sullivan highlights, så ved du, hvad jeg snakker om, når han dribler med purpose. Altså, han dribler ikke bare for at drible, men han gør det i form af, at de skal frem af banen, og de skal have et mål. Han gjorde, hvad han ville. Altså, det er helt vildt, hvordan han var sådan ung alder kunne være så intelligent. Og så er der så spørgsmålet, om han bliver sammenlignet med Freddie Adu, om det er fair. Freddie Adu, som var en lovende talent også, i samme alder cirka, som teenager, og som floppede fuldstændig. Mm. Til Kevin Sullivans forsvar, så er der sket en stor udvikling i MLS sidenhen. Mm. Siden Freddie Adu, han var en stor stjerne. MLS-ligaen i sig selv er blevet bedre. Det er det. Rent kvalitetsmæssigt, den er blevet bedre. Mm. Og ja, altså, du ved, at man er en stor spiller, når det er, at headcoachen i Philadelphia Union bliver spurgt på en pressekonference om en spiller i U15-koppen. Men altså, jeg er ikke overrasket, fordi det er jo USA efter alt. De elsker at blow up deres talenter. Så snart der er en, der er sådan, er mindst bare lidt god, ikke? Take him to the stars. Altså, så jeg er ikke selv overrasket. Jeg synes, at jeg er lidt bekymret over det antal
data, du har på en 14-årig. Hey, jeg var inde og scout lidt 14-årig. Det er meget skræmmende, at du kender alle kilder. Du ved, hvem journalisten er. Jeg ved alt det her. Jeg ved også, at sportsdirektøren fra Philadelphia Union hedder Ernst Tanner. Mm-hmm. Ernst Tanner, han har været med til at starte RB Salzburgs akademi. Okay. Så derfor så er der også lidt sådan etableret sikkerhed i Philadelphia Unions akademi lige nu. Fordi at RB Salzburg, de har jo produceret Haaland, Naby Keita, Sadio Mane. Ja, rigtigt. Alle spiller, som de har hentet, men okay, fint nok. Ja, okay, men de har været under udvikling der. Yes. Det sjove var, da City skulle lave den her aftale med Kevin Sullivan og Philadelphia Union. Mm-hmm. Du ved, at de har jo City Group, og så sagde de, at jamen, altså Kevin Sullivans niveau er allerede godt nok til, at han kan spille i City Groups. De har et hold i den anden bedste belgiske række. Belgiske? Den belgiske anden bedste række. Hvor han kunne være en starter allerede nu. Så de mener, at Sullivan kunne komme ind, og så er han allerede været en starter nu i anden belgiske række. Okay. Men Philadelphia Union var meget uenige, fordi de følte bare City Group, de ville bare gerne have, at Philadelphia Union skulle twerk for dem, du ved. Nå, ja. Gør hvad de vil. Så der har været meget uenighed, men basically så har de fundet ud af, at jamen, han kan få lov til at spille i Palermo eller Girona, når han bliver gammel nok. Ja, jeg synes, jeg hader de der mærkelige handler. Vi henter dig, men du kan ikke spille på forsvarsholdet, så du kommer i et helt andet land, og bare spiller, før du kan komme ind. Det er City Group, det er ikke bare Manchester City længere. Altså, jeg er fortrøstningsfuld. Jeg håber, han bliver god. Altså, nu så jeg så Freddy Adu i hans prime. Jeg kunne huske at så ham til en uge 17 eller uge 20 VM, hvor jeg kunne se, at okay, der er faktisk noget her. Fordi der ligner en wallbeater der var en rigtig, rigtig god. Så altså, hvis han kan måske nå op på, i hvert fald op på en højere højde, end han kan, så vil jeg sige det. Så vil det rigtig godt for ham i hvert fald. Ja, altså indtil videre, nu spiller han andenholdsfodbold. Han spiller for B-holdet, Philadelphia Union. Så han har lige spillet et par kampe. Han har spillet, han spiller mod hold, som er 3 gange så stor som ham. Mm-hmm. Altså det er jo, så de havde en venskabskamp, Philadelphia Unions B-hold, mod et MLS anden række. Jeg kan ikke huske, hvad den række, der er dårligere end USL Championship. Det er det der USFL. Ja, USL Championship. De spillede mod Tampa Bay Rowdies. Ja, okay. Og han lavede jeg er ret så på, at han lavede en assist i sin debut, så han kan følge med alle de store 2 meter høje mænd. Wow, okay. Så altså, han kan noget. Som 14-årig, wow. Kevin Sullivan, det er min første spiller, og jeg er ikke flov over, at jeg har googlet så meget om en 14-årig. Okay. Wow. Altså, jeg har min første spiller, det er en etableret spiller i England. Jeg kan sige det nu, jeg har ikke nogen 14-årig på min liste. Det er også det aller yngste, jeg kunne alle mine spillere er det aller yngste, jeg kunne 18, mellem 18 og 17. 14, det er for meget, det kan man ikke. Men min første spiller, det er en spiller, som har fået sit gennembrud den sæson for Leeds. Han spiller faktisk rigtig, rigtig mange kampe for dem. Og det er en spiller ved navn Archie Gray. Engelsk spiller. Han spiller primært på midten. Men i denne sæson har han spillet som højre bak for Leeds. Og det er en spiller, som har fået sit gennembrud for Leeds i denne sæson. Det er en spiller, som han har taget over fra deres tidligere anfører, Luke Ayling. Og han har spillet ret mange kampe for dem i denne sæson. Han har spillet 43 kampe i Championship med 1 mål og 2 oplæg. Og så har han også fået U21 debut for England, hvor han har vundet 2 landskampe og 1 mål. Så det er en spiller, som kan virkelig komme ind og... Altså, han har bare grebet fat i Leeds, og forhåbentlig hvis Leeds rykker op, kommer op måske op på Premier League. Okay, men går han i gymnasiet? Det må man sige, han gør. Så er han for gammel. 18 år gammel, det er fint. Det er fordi, kan man så, at man går i gymnasiet nu. Født i 06 er han lige blevet 18. Okay. Så Kevin Sullivan har fået stuerrest for at få rødt kort. That is not good. Men altså en spiller, som jeg forventer meget af. De gange jeg har set ham spille, der ser han rigtig, rigtig god ud. Utrolig god composure. Højre fod. Rigtig, rigtig rolig på bolden. Stresser ikke så meget. Altså, så det er en spiller, som jeg forventer meget af. Han er allerede nu blevet rygtet til et måske skifte til Bayern München. Bayern München er som sagt meget interesseret i ham. Okay.
Ikke dårligt. Altså, ja, men vi må se, hvad der sker. Hvis Lees rykker op, så kan jeg ikke se ham, så kan jeg ikke se, at han skulle skifte. Fordi jeg tror bare, at jeg regner med, at Lees nok vil holde ham til at spille på Premier League med ham. Men nu skal vi se, hvordan det er. Og det er en spiller, som lige nu, hans transferværdi er på 16 millioner euro. Så altså, det er en expensive player. Ja. Og han kontrakt udløb på 2028, så hvis I vil have ham, så skal jeg med mange penge, fordi der er stadig 4 år tilbage af kontrakten. Så it's looking long. Men lad os nu se. Det er i hvert fald min første spiller, som jeg havde. One to watch. Det er en one to watch. Det er en one to watch. Jeg vil gerne nævne en spiller, som er dansker. Okay. Faktisk så har vi ret mange spændende danske talenter lige nu. Mhm. Men jeg har tænkt mig at nævne en angriber, som spiller i Arsenal. Yes. Det er Chidozie Obi Martin. Yes. Men nogle gange, når jeg har set highlights, så siger kommentatoren Martin Obi. Mm. Jeg ved ikke lige... Kan også bare kalde ham Chido. Jeg ved ikke lige, hvilken rækkefølge vi går i her. Mm. Men jeg ved bare, når han har et Obi i sit navn, så er han distance to be able ligesom John Obi Mikel. Så han er ikke født i 2009. Han er født i 2007. Okay. Så han er 16 år. Mhm. Det var lige for nogle af de her spillere, altså, de er lige så gamle som Haaland i 2030. Ja, det er vanvittigt. så der er langt til. Det er rigtig langt til. Hvad hedder det? Men Chidozie Obi Martin, han spiller i Arsenal lige nu, ungdomsrækkerne U18. Han er faktisk født i Glostrup. Okay, ja. Vestegn. Vestegn, okay. Født og opvokset i Vestegn. Yes. Glostrup. Og jeg er ret sikker på, at han spillede i KB. Før han tog til Arsenal som 14-årig. Yes. Det er ret ungt at tage til England. Og jeg så bare sådan en sjov TikTok her i forberedelsen til den her video, hvor han sad i fodboldstøvler og lavede lektier. Okay. Træning klokken 7. Lektier klokken 12. Hey, destined for greatness. Han er klar for greatness. Han har fået at vide, du ved, stay in school. Hvis I ikke ved det nu, han har haft en ret vild sæson indtil videre med Arsenal. Statsene, jeg skal lige finde, jeg har skrevet dem ned her. Han har scoret 28 mål i 16 kampe. Ja. Altså, og 2 assist. Det vil sige, at han har scoret et mål eller assist, 2 af dem per kamp i gennemsnit. Altså, fuldstændig voldsomme statistikker. Altså, jeg så også, at han slog rekorden for flest mål i U18 sammenhæng. Oh yes. Han slog, hvad han hedder, Nketiahs rekord. Oh yes. Og det er det, vi producerer i Arsenal. Vi producerer børn. Så angriber man. Det lyder helt forkert. Men så faktisk så har han har spillet for danske ungdomslandshold. Han har faktisk også spillet 2 kampe for det engelske ungdomslandshold. Men så efter det, så tog han faktisk tilbage til danske ungdomslandshold. Så vi håber, han bliver her i Danmark. Vi kan jo rigtig godt bruge noget talent i Danmark. Faktisk så har han også muligheden for at spille for de nigerianske landshold. Ja. Fordi hans far er nigerianer. Så det håber vi heller ikke sker. Vi håber, han bliver i Danmark. Det kunne være så fedt. Så han har scoret, til dem af jer, der ikke ved det, han har scoret 10 mål i en kamp mod Liverpool. Mhm. Så det er voldsomt. De vandt 14-3 den kamp, og han har scoret 10 mål mod Liverpool. Så her i slutningen af april måned, så scorede han 7 mål mod Norwich. Fuldstændig voldsom statistik. Og så har han scoret hat-trick før det også. Han scorer rigtig mange mål per kamp, bare lige for at sige, at... Og nu, hvis I går ind og ser hans highlights ind på YouTube, Chidozie, han har alt, fordi han er ret høj, han er 1,88. Ja. Det er jo højere end mig. Så han er faktisk så højere end det, vil jeg sige. Okay, så lad os bare sige 91. Ja. Han er i hvert fald ret høj i forhold til sin alder. Mm-hmm. Altså som 16-årig, han ser ud som om han er kæmpe stor i forhold til de forsvarsspillere, han spiller overfor. Så det er ret sjovt at se, men han giver mig lidt Lukaku-vibes, i forhold til hvor stor han er, i forhold til alle de andre. Og så også lidt, lidt finesse, ikke? Så han kan også godt drible, og ret hurtigt i forhold til sin størrelse, så han er et stort bæst, som man skal holde øje med. Han i 2024 UEFA European U17 Championship Qualifications for Danmark scorede 2 mål.
i 3 kampe. Wow. Et mod Norge i hvert fald også. Så vi håber, vi ser... Altså, det er spændende nu, ikke? Men ligesom... Jeg kommer ikke til at se ham alligevel i år. Jeg ved, at han har trænet med Arsenals førstehold en gang. Så han har været helt oppe under Arteta til en træning. Så vi får se, om han kan komme derop igen. Men jeg ved ikke, om han er erstatning for Nketiah i fremtiden. Hey, maybe. Altså, jeg har hørt lidt om ham. Jeg har hørt lidt om, da han spillede i KB. Ja. Fordi jeg husker, at min lillebror, da han spillede FC, der han hørte om ham. Der var sådan, og der var han ikke så, altså der var han bare sådan en rigtig lille gut og sådan noget. Så tænkte jeg, så har han godt nok spist mange gulerødder og råbrød, eller hvad? Ja, altså min bror siger også bare sådan, næste gang han så ham, så tænker jeg, wow, okay. he is tall, he is a big guy. Men ja, det er en spiller, som, i hvert fald har jeg hørt ret tit, og som en spiller, som begge mine brødre faktisk har spillet med. Altså både Sydney og Devon. Okay. Og altså, de siger også bare, at jeg skulle have skrevet Devon på den her liste. Hey, it's coming. Kommer lige om lidt. Har du skrevet ham på? Nej, ikke nu. Men det er en spiller, som folk bare sagde sådan, okay, han er next up, different class. Han har været rigtig, rigtig god i alle de ungdomsår, han har været her. Og det er også en spiller, som jeg ved, hvis ikke at FC, de bare sådan, de sidder og tænker, man, hvorfor vil han gå fri? Altså, det er det. Ja. Men de kan jo rigtig gøre noget. Sucks. Men altså ja, det er en spiller, som jeg forventer meget af i hvert fald. Altså, han har lavet 28 mål i 16 kampe. Altså, I'm expecting everything, okay? Og han er 16 år. Det glemmer vi. Så det er rigtigt. Så altså, lad os se. Jeg glæder mig til at se mere fra ham i hvert fald, det er helt sikkert. Yes, er det mig nu? Ja, kom med den. Yes, jeg har en anden spiller, som måske er lidt ukendt, men vi nok kommer til at kende snart. Det er en spiller, som hedder Nestor Irankunda. Nestor? Yes. What story? Nestor. Eller Nestor, I don't know. Men det er en spiller som spiller i det australske liga. Spillet for, jeg kan lige huske, hvilket hold han spillede, for Adelaide United. Adelaide United, mit yndlingshold. Yep. Ja, vi kender alle sammen Adelaide United. Adelaide. Det er altid, fordi de er alfabetisk rækkefølge, de ligger altid nummer 1. Exactly. I the A-League i Australien. Spiller. Australier? Han er australier. Han er oprindelig fra Tanzania, men spiller for det australske ulandshold. Kan spille begge kanter. Altså det her, jeg har set et par kampe af ham, ikke? Han er nok en af de mest direkte kantspillere, jeg har set i mit liv. Han er ikke bange for at true med sit pace. Er det nye Doku? Yes, sådan Doku med en fantastisk afslutning. Det er sjældent at se kantspillere være så god. Til afslut. Fordi den her man kan afslutte. Hvis du ser hans goal show, ikke? Det er bare... Han trykker af. Han trykker den bare. Han holder bare rundt inden. Han trykker, det er et cirkel, det er bare cirkel, det er power shot. Det er alle former for cirkel. Det er alle former for cirkel. Han kan afslutte. Og det er en mand, som jeg forventer mig af. Og skal lige siges, lige nu, hans transferværdi er ikke særlig høj, men det er fordi, at den er allerede blevet købt. Okay. Han er blevet købt af selveste Bayern München. Så Bayern, de så the vision. De så the vision, og så sagde, hey, we need to get over here, man. Respekt, de har nogle ret gode scouts i Bayern. Men jeg skal sige her, han har 25 appearances, han har 8 mål og 6 oplæg. Så det er rimelig godt for en mand, som er... Ikke dårligt. 18 år, lige blevet 18 i februar måned. Og sikkert nogle gamle knægte, du har der. Ja, men hey, 18 år. I gotta put him in. Og det er en spiller, som jeg forventer mig af, fordi hvis du går ind og ser på hans mål, ikke? Ind på YouTube, du så tænker, okay, afslutning på 90. This guy can shoot the ball. Har han afslutning på 90? Det nok ikke, men det kommer nok til på et tidspunkt. Og bare rigtig god dribler. Og bare sådan en rigtig god indvendig angriber. Bare sådan en kantspiller, der bare ved, at han skal afslutte, og han skal score mål. Så det er en spiller, som jeg forventer meget af. Og når nu han er i Bayern, siger lidt sig selv. Jeg håber at se, hvad der næste kommer fra ham. And I'm expecting great things for him. Så lad os nu se. Jeg elsker det. Det er rigtig godt valg. Det er rigtig skarpt. Jeg kender faktisk ikke, før du snakker om ham. Ja, men jeg så også tænkt, at jeg kan ikke bare vælge de normale typer. Hvem gider høre om Lamal? Det er heller ikke. Og Emery. Vi er sådan set Lamal og Emery. Så jeg tænkte, vi skal have nogle wildcards.
Det er også et wildcard. Det er min tredje og sidste mand, jeg vælger nu her og snakker om. Så jeg havde jo en 14-årig, og så havde jeg en 16-årig. Yes. Så mangler jeg selvfølgelig En 15-årig. Oh my goodness. This is scary. Check his hard drive. Hvad er det så? Men det er sådan en vild alder, fordi at 14, 15, 16-årige, altså går man i gymnasiet der? Måske gør man. Ja, det gør man. Men ikke som 14 og 15-årig, det tror jeg ikke. Ikke 14. 15-årig, der kommer du nok i første år. Første år hvis man er født rigtigt. Altså på en rigtig side af sommerferien. Ja, det er rigtigt, probably. Altså, den næste spiller, jeg skal snakke om, han er født i 2008. Det er... Not promising good, man. Det er cirka omkring... der var der finanskris. Det er Amara Diouf. Måske er der nogen af jer, der hører om ham. Jeg tror, der er ikke nogen, der har hørt om ham, to be honest. Okay. To be honest. Okay, men det var fordi, at han har slået historie. Han har slået et par rekorder. Så det var faktisk samme uge, som Lamine Yamal, han fik debut for det spanske A-landshold. Okay. I samme uge fik ham her debut for det senegalesiske A-landshold. Og var hermed den yngste senegalesiske debutant nogensinde. Okay, jeg ved godt, hvem det er. Ja. Now I know it is. Og han blev skiftet ind mod Rwanda i en AFCON-kvalkamp, der blev 1-1. Wow. Det jeg synes der er fedt med ham, han var 15 år og 94 dage. Det er ikke særlig gammelt. Det er men i hvert fald det jeg synes der er fedt med ham, det er at han har nummer 10 på ryggen. For Senegal? På A-landsholdet. Wow. Han havde både på ungdomslandsholdet og på seniorlandsholdet. Hvor man lige den her? Så kommer mig, der får nummer 10. Wow. Jeg er ret sikker på. I må lige hade på mig, hvis jeg har forkert her. Men følge min egen kilde, mig selv, trust me bro. så er nummer 10. Nummer 10 på ryggen. Wow. Altså, synes jeg faktisk, det er bare ret fedt, ikke? At man kan komme ind som 15-årig, så bare claim nummer 10. Det er fantastisk. Men han skulle være en helt stor ny stjerne for Senegal. Altså den nye, så er det jo Mané. Hvor var der spillet han? Lige nu så spiller han der, hvor Sadio Mané også har spillet. Han spiller i Generation Foot Academy. Okay. Som er akademi, som har produceret Sadio Mané, Ismail Assar og Pape Sarr fra Tottenham. Wow. Så der er han nu og spiller i akademiet der. Men han har fået en aftale. Og når han er gammel nok oh my god. som er problemet med mange spillere, jeg har nævnt. Men når han er gammel nok, så ryger han til Metz. Okay. I Frankrig, der hvor Sadio Mané også spillede. Så faktisk følger han Sadio Manés fodspor. Og det var, selvom at der var interesse fra Madrid, Barcelona, Arsenal og Manchester City, så valgte han altså Metz. Og når han fylder 16, så tager han der. Wow. Eller han er i 2026, jeg ved ikke, hvor gammel han så er. Oh my god. så er han 2 år. Så det er en spiller, som ikke er relevant, måske de næste nogle år, medmindre I absolut ser League 1, League McDonald's League. Men han er faktisk nummer 25 på Next Generation listen, som bliver lavet. De laver en top 50 NXGN liste. Han er nummer 25 på listen. Så det kan være, at I har stødt på hans navn før. Amara Diouf. Og når man hedder Diouf, så er man også destined. Ja, det er rigtigt. Til at være forspiller. Det er true. Så den rekord, han har scoret 10 kampe, eller i 10 kampe har han scoret 8 mål for U17-landsholdet. Det er jo næsten et mål per kamp. Ja. Han er angriber. Han, jeg er ret sikker på, at han er kant. Altså han kan spille kant også. Altså lidt Mbappé, ikke? Kan spille over det hele op foran. Den rekord, jeg skulle nævne, det var, at som 14-årig sidste år, der vandt han U17 AFCON. Senegal vandt U17 AFCON, og det var ham, der fik Golden Boot. Som 14-årig? Ja. Oh my goodness. Og så slog han Victor Osimhens rekord ved at score 5 mål i 6 kampe. Okay, wow. Så det er derfor, der er så meget hype rundt om ham, og det er også derfor, han blev udtaget til A-landsholdet også. Han blev topscorer i U17 AFCON. Så det er en spiller, som I godt lige kan skrive bag øret. Det er ikke en spiller, som I kan købe i FM. Nej. Det er ikke en spiller, som er tilgængelig i FC 24. Ja, samtlige af dine spillere, de kan ikke være med. Samtlige af dine spillere. Jeg vil godt mærke, at efter jeg har nævnt de her spillere, jeg var bare så spændt på at nævne de her spillere for dig. Og nu vil jeg godt mærke, at det er lidt underligt.
at jeg har nævnt, jeg kan godt lide det. at den ældste, jeg har nævnt, er 16 år. Ja, du er next up. Jeg kan godt lide det. Altså, det er måske lige en generation lavere end dine spillere. Men det kan godt være, at nogle af jer kender Juve. Det kan også være, at nogle af jer kender Obi Martin fra Arsenal. Der har været meget snak om på sociale medier. Hvis I følger sportscontent på sociale medier, så har der været meget snak om Juve og Obi Martin. Så det er 3 rigtig spændende spillere, jeg har valgt, vil jeg bare lige sige. Kevin Sullivan, Chidozie, Obi Martin og Amara Diouf. Jeg glæder mig til at se, hvad det bliver til. Ja. The future is bright. Future is bright. Altså, min sidste spiller, det er en spiller, som jeg regner med, de fleste kender. Det er en spiller, som også har fået sin gennembrud denne sæson, selvom hans hold har været forfærdelig denne sæson. Det er en spiller fra Ajax, og vi ved, hvordan Ajax-sæson har været denne sæson. De har været rigtig, rigtig dårlige. Og så grund til, at han spiller, det er, fordi de har været så dårlige. Så de bliver nødt til at sige, hey, nogle af de her spillere fra Young Ajax, I skal på første eller lige nu. Så jeg har valgt en spiller, der hedder Jorel Hato, som er, hvem vil sige, han er next up i hvert fald. Og selvfølgelig har du hørt om det, fordi at en af de klubber, som han er rygtet til, det er selvfølgelig Arsenal. Bring him. Og det er en spiller, som har han har fået sit gennembrud denne sæson for Ajax, og man vil sige, han har været deres bedste midterforsvar i mine øjne. Altså et Ajax-hold, som har været utrolig kaotisk, men altså Hato, han har været inde og været en af de stabiliserende spillere i deres kamp om at komme op på toppen igen. Fordi vi så overleve. Fordi vi så, hvordan Ajax startede den sæson, hvor de lå i bunden. Altså nu er de gradvist blevet bedre og bedre, så de ligger op på en 5. plads, vil jeg sige. 5. eller 4. plads. Not too sure. Men han er i hvert fald en af de bærende grunde til det. Og det er en spiller, som Ajax tror utrolig meget på. Altså, han har allerede været anført denne sæson fra Ajax i nogle kampe. Og det er en spiller, som de har... Han går hurtigt. Ja, men det er en spiller, som de har meget tiltro på. Ajax, seriøst. Altså, han har det er Moneyball. Ja, men det er godt, så de skal overleve. Det er Moneyball, det der. Altså, han har allerede fået 31 kampe i Eredivisie. I alt har han spillet 44 kampe i alle turneringer. Med 2 mål og 3 oplæg. Altså, det er rimelig godt for en midterforsvar, vil jeg sige umiddelbart. Det er ikke hans job. Det er ikke det, man måler det på. Det er rigtigt. Han kan spille midterforsvar, man kan også spille venstre bak. Så det er altså en venstrebenet midterforsvar, der er meget højt fordi for dem. Dårligt. Det er meget rigtig, rigtig godt for dem. Så det er en spiller, som jeg forventer, at he is gonna blow up. Hvor tror du, han kommer hen så? Altså, du tror ikke, han bliver i Ajax denne sæson? Eller tror du, han ryger transfervinduet til sommer? Jeg tror, han bliver, fordi som jeg kender Ajax, de kan godt lide at cultivate the talent. Bare lade dem blive i klubben i stykke tid, og så sælge den dyr for, jeg ved ikke hvor meget. Fordi det er det Ajax gjorde med for eksempel Timber. De havde ham i flere år, og så solgte de ham bare dyrt. Så det forventer jeg i hvert fald, det kommer til at ske sammen med ham. Man skal også være påpasselig med talenter, fordi at de er unge, men ligesom, vi så det også med Pedri, ikke? Hvis man bare genbruger, Pedri han spillede samtlige kampe. Jamen det er det. Og hvis der man bare overbruger dem, så mister man også det der talent, fordi at de kan godt blive gode, altså uden at de spiller hver kamp. Det er det. Altså, det vil sige, at forskel mellem ham og Pedri, ikke? Altså Pedri har blevet kørt ned i grunden. Altså Pedri spillede, han spillede samtlige kampe i den sæson. Han blev virkelig udnyttet. Altså jeg tror han spillede 70 kampe gennem hele i alle turneringer, hvor der er landsholdskampe og og plus Barcelona også. Så han spillede både, jeg er ret sikker på, at han spillede både OL og U21 EM. Eller han spillede både ungdom og senior, og A-landshold. Ja, så det var helt vanvittigt. Og det kan man godt se nu, at han sidder og betaler for det, fordi hans krop bryder ned hver tredje kamp. Ja, men prøv at se, nu er det bare ødelagt ham fuldstændig. Men jeg synes også bare, at det er forskel også, fordi at nu er Hartog en midterforsvar, så der er ikke så meget belastning for ham i forhold til midtbanespillere. Så jeg er lidt mere tiltro til ham. Men altså umiddelbart vil jeg sige, altså jeg kan se her, hans statistik i Eredivisie, han har startet ind i alle de kampe, han har spillet, og han har spillet 90 minutter alle de kampe. Tror du, han blev udtaget til EM? Ja, lad os se. Ej, det tror jeg ikke, fordi jeg tror, at Holland har nogle ret gode midterforsvar allerede nu. Det er sandt. Så jeg tror, at de vil gå efter rutinen. Arke de Ligt. Arke de Ligt, Dawson de Vrij og Van Dijk. Dumfries.
Van Dijk, Dumfries. Så, Nej, Van Dijk havde ikke glemt. ja. Så altså, det ser Det er svært måske ud. lidt svært at blive komme ind. Men jeg vil sige, at altså, efter det EM, så regner jeg med, at han bliver en stabil fast del af landsholdet. Fordi altså, de gange jeg ser ham ikke, altså det er class. Det er Han class. ser virkelig, virkelig det er class cool on grass. Så ja, det er min sidste spiller. Sidste spiller. Wow. Sikke nogle vilde spillere. Skriv til os, hvem I tror bliver den næste store stjerne af de 6, vi har nævnt. Hvem er den allerstørste? Hvem har højst loft? Og hvis I har jeres egne, så glædeligt kom. Ja, skriv ned i kommentaren, hvem I har glemt. Eller hvem I synes kan have fordi den her liste, I har kommet med her. Yes. I skal følge os på sociale medier. X, TikTok, Instagram. Yes, sir. Og forhåbentlig også YouTube. Yes, sir. Når det bliver klart. Forhåbentlig også YouTube. Men når den her video kommer ud, så er det helt sikkert klart. Den her video er produceret til YouTube. Og yes. vi kigger altid på de meddelelser, vi får fra jer, så vi elsker at interagere med jer, lige meget hvilken kanal I henviser til os på, eller henvender os på, tæt på. Så tøv ikke med at række ud til os, og husk, at denne episode er sponsoreret af Level Team Sports. Så næste køb kan I bruge rabatkode Mombold på 5% ekstra rabat. Gælder også allerede nedsatte varer. Yes, sir. Det var alt for nu. Alt, hvad vi havde at byde på. Vi sætter stor pris på alt det feedback, vi får fra jer, og I må også alle gerne skrive alle jeres idéer til, hvad vi skal snakke om også i podcasten, så I også kan blive hørt. Tusind tak, fordi I gad at lytte med, og vi ses til næste gang. Adios.